flagposterne, så vi kan få startet 23 op. Folkeræs klasse 1, start nummer 120, 160, 177, 194, 225 og 253. Og der var lidt trængsel med i første sving. Start nummer 165, Anders Salomonsen. Start nummer 229, Thomas Schirmer. Og start nummer 261, René Jensen. Og dem, der skal køre i 25, skulle gerne holde klar. I ubagelig lille, det er Steffensen. Start nummer 133, Johnny Nielsen. Start nummer 163, Torben Dejlebjerg. Start nummer 182, Katja Kvist. Start nummer 186, Charlotte Weinbjerg. Og dem, der skal køre i nummer 27. Så er alle klar til at starte på heat nummer 24. Starten. Nu er starten nummer 261.